Velkommen til uge 21 på Gunnar Christensen. Vi får flere og flere impulsplanter på listen, og det er jo særligt stavlen, der trækker læse her i den her tid. Vi har stadigvæk rigtig mange buske. Kig på listen, der er nogle rigtig skarpe priser de kommende uger. Jeg har valgt tre hostaer ud den her uge. Her er det Purple Heart, Minuteman og sorten Great Expectation. De første to er i 2 liter, og den sidste er i 3 liters potte. Geranium Elke i 3 liters. Og man kan se, at der er begyndende blomster, der er masser og masser af knopper på vej i dem. Til Lima Grandiflora, her i en 3 liters. Man kan se, at den er jo mastodontisk stor. Og her er det de første bregner, der er klar. Her er det med Matoica Struthiopteris kurvebregne, eller strusvinge, som man også hedder. Og det er en 2 liters plante i år. Her er det Sambucus Black Lace. Her er det som opstammet på en 40-50 cm stamme. Og her er det en 5 liters potte. Læg mærke til på ugelisten, de kommende uger er der nogle rigtig gode skarpe priser på dem. Vi har også grønne almindelige hyld i sorten Heidek 17. Og der kommer nogle skarpe priser på dem, så I kan bruge dem til noget markedsføring. Man kan se her, så er der, kan man se her, der er knopper her. Masser af knopper på vej. Og de er jo gode til saft. To andre buske, jeg vil fremhæve den her uge, det er Vigeta Black and White, som man kan se en 3,5 liters potte med masser af knopper og blomster. En rigtig god, lille, kompakt busk. Og Aronia Hugin. Og man kan se her, Hugin, der er masser af knopper i den. De vil være rigtig gode de næste 2 uger. I vores ugebrev har vi en lille historie omkring Solaris. Og man kan se her, der er det en 5 liters potte med på en 60-70 cm pind. Og prøv lige at se her. Se lige, hvor mange knopper der er i den. Det vil give, den her plante alene vil nok give en 15 klaser i år. Husk, vi har stadigvæk mange krødeurter i 11 cm, og senere på sommeren kommer der nogle af dem i 2 liters potter og 3 liters potter. Her er det citron, timian, og her er det grebfrugtmynte. Her sidder jeg med en ny rabarbersort, der hedder Apple Delight. Den er remonterende, ligesom Livingstone, som desværre er midlertidigt udsolgt. Og det her er en rigtig god erstatning for Livingstone, indtil den kommer igen i slutningen af juni måned. Masser af blade, klar til at høste og spise. I vores nyhedsbrev er der en god opskrift på råsyltet rabarber. Se vores nyhedsbrev og bestil på vores hjemmeside. Her er det Hojera Obsidian i 11 cm. Friske planter, der er pottet her i foråret, som vi gør så godt hele sommeren. Prøv at se denne Hojera. Det er Solar Eclipse. Den har været sådan helt bronzefarvet og sådan en rødlig bronze hele vinteren og hele foråret. Nu skifter den farve til gul og med de her smukke marmoreringer i bladene. Og det er Hojera Solar Eclipse. Vi har Lavatera på listen igen. Her er det Barnsley Baby, som er lyserød og kompakt. Og det her det er Burgundy Wine, som er mørkerød og bliver en lille smule højere. Og det er 1 liters potter. Der kommer 2 liters potter på listen om et par uger. Potter. Her er det Scabiosa Pink Mist, og her er det Scabiosa Butterfly Blue, så man kan se en gode fyldige planter med masser af knopper og blomster, en god lang salgstid på dem. En anden start at anbefale, det er Polymonium Brassingham Purple, man kan se med knopper og blomst, og det er en 3 liters potte. Og i 11 cm potter vil jeg godt anbefale Saxifraga Urbium Variegata, og man kan se her de her smukke rosafarvede blomster, der hænger hen over planten. Brombærplanter som solitære i 10 liters potter. Her er det den sort, der hedder Oregon Thornless, og den er stedsegrøn og flideblad. Og der er masser af knopper på vej i dem, så man kunne høste masser af brombær på dem senere på sæsonen. Og her er det sorten Loctite. Bemærk, den her sort, den er der begrænset antal af. Så vær hurtig på ugelisten. Man kan se nogle gange store, kraftige grene, masser af sidegren og masser af knopper.